In Situ Consult er Danmarks nye måle- og tilsynsvirksomhed. Men selvom virksomheden er ny, har vores medarbejdere mange års erfaring. Hos os finder du alt inden for tilsyn, feltmålinger og monitering. Vi laver blandt andet inspektioner og opmålinger med drone. Tilsyn og prøvetagninger, monitering af støj og vibrationer, fotoregistrering af naboejendomme, klagehåndtering med mere. Vi arbejder på alle slags projekter, og vi har erfaring fra blandt andet hovedstadens letbane, de nye supersygehuse, Papirøen, Sundmolen i Nordhavnen med mere. Hos os er kvaliteten i højsædet, og vores medarbejdere er specialister inden for deres område. Med vores veludstyrede målebiler er vi klar til at hjælpe dig med alle de opgaver, der måtte melde sig. Vi kører i hele Danmark. Fang os på 22 72 00 86 eller info@insitoconsult.dk. In Situ Consult. Fleksibel og engageret rådgivning gennem hele projektet.